Hej, mit navn er Frederik Ladefoged, og jeg har et knaldgodt tilbud. Den 18. september 2026 udgiver jeg min nye bog, Politimand på kanten i et eksplosivt minefelt, om Israel og Vestbredden, og om min tid som politiobservatør i den internationale TIP-mission i Hebron. Bestil bogen allerede nu og få den til introduktionsprisen 299 kroner plus fragt. Så er det en pris, der gælder frem til og med udgivelsesdagen. Min bog er en historisk fortælling, baseret på mine egne personlige oplevelser omkring israelske ultraortodokse jøder og palæstinensiske arabere i Hebron. Her er mange præget af Hamas. Den historiske del er baseret på dels mine egne oplevelser i felten, og dels omfattende research i litteratur om Israels historie. 489 sider spændende læsning, hvis du vil vide mere om dansk politis fredsbevarende indsats i Hebron på Vestbredden, om Israels og Palæstinas historie, og om hvad der aktuelt rører sig i Mellemøsten.